Der er løver her, fordi nu er der på andre steder, men her er der løver for helvede. Der er løver. He thinks a lion will come, but No lion. no lions. Hvis nu de ser lille mig, lille Gustav, lille homo der, ikke? De har ligesom en snack, ikke? They are like us, but they are not closely yet. No. Yeah, but they are not close. De er ikke i nærheden. In nature, when you are inside, Han passer kigerne, han lukker. Jeg er sikker på, at der kunne ske mig et eller andet, ikke? Og jeg gider ikke at sætte mit liv på spil, ikke? Også fordi jeg er helt alene jo. I have a fake snack. you can close them. Yeah, you can close every portion of it. Like that. And here also. Hvis jeg bliver et, ikke? Du bliver ikke et. Det kan du sgu da sagtens sige, jeg er helt våd nu, jo. Men skat, jeg synes det er rigtig synd, men han siger altså, at du bliver ikke et. Jeg skal gå kraftedeme træt af det her lort. Du skal nok gå, skat. Du skal bare lige sove. Det er virkelig rigtig tavligt, ikke? Jeg har kæft, at jeg gnider mig i hænderne over, det ikke er mig, det der. Det regner! Ja, hej, ha' det godt! Jeg har selvfølgelig fået et rigtig dejligt værelse med en dyne og med, okay, en lille smule dårligt, som vi ved, men ikke så meget, så det gør noget. Godnat, Gustav! Godnat, din bitch! Nu skulle du ikke være sur, vi ses i morgen! Bitch! Godnat, skat! Så jeg vil simpelthen drysse i seng og hygge mig og sove. Til at dokumentere nattens strabasser er Gustav blevet udstyret med et lille kamera. Nej, det stikker ikke. Jeg magter ikke at stå her mere. Jeg vågner om morgenen, og hvad bliver der over i den anden seng? Det gør Gustav. Skat, jeg håber altså ikke, du er sur på mig, fordi jeg snød lidt i går at komme her. Det var jeg godt forstå. Jeg var så virkelig vådt over det hele. Jeg var lige på det var fordi, jeg valgte, at jeg ville gå ind til det. Det var ikke fordi, jeg ikke turde at være derude. Det var fordi, der stormer, der regner. På det skal ting til. Det er noget lort. Jeg kan komme ud og se det til. Kom bare med. Det var også se, det ikke kunne ikke gå, ikke, Sætter? Jeg kan godt forstå, at du kom med. Ja.